Og jeg hedder Sad. Eller nej, altså jeg hedder Saddam. I virkeligheden hedder jeg Saddam. Hey, Saddam er et fornavn. Adolf er et fornavn. Eller Jesus. Jeg har ikke lov til at udtale disse navne i et og samme åndedrag. Men jeg fortryder ikke, at jeg sagde Adolf for Jesus. Jeg ville bare sige, at jeg hedder Saddam, ikke? Derfor kalder jeg mig Sad, ikke? På engelsk betyder Sad trist, men jeg er ikke trist. Er jeg måske trist, hva'? Jenny, men så er jeg sådan nogle der, som jeg har sagt, indtil videre, de må hen, jeg sagde, som jeg har sagt. Indtil nu, den rene og skære sende den her. Forstår I? Forstår I, hvorfor? At jeg tager lige med igen. Forstår I det? Hvordan kommer I til at forstå mig? Hvordan kommer I til at forstå mig? Hvordan kommer jeg til at forstå det? Der er min mor. Det er min mor. I august 1980. Ja, alle pattedyr har en mor. Moren til en hund. Moren til en hund hedder hundemoren. Hun er død af underlivskræft. Hun ville ikke dø, men hun skulle dø. Hun levede mere for et år, så stak den trængte allerede ud gennem hendes mund. Hos pattedyrene kalder man det krabere. Selvom jeg ikke ved, om hun overhovedet kan få underlivskræft. Det er ikke. Vores hundedoktor var i hvert fald magtesløs. På hundeklinikken var hundelægerne overbebyrdet. En hunds underlivskræft kan man ikke behandle. Selv den dag i dag i hundeland. I hundeland kender man ikke engang noget til jul. Så meget går ned og bak der. Og der er hun. Hvorfor skriver du ikke til mig mere? Forventninger havde han til sin egen fremtid i Vesten? Jeg vil bare sige, at jeg er så lykkelig, over at få lov til at være i den her by. Det er sandheden, at jeg er lykkelig. Selvom jeg ikke har nogen ret til at være lykkelig i den her by. Det er sandheden, at... Jeg er en lort. Jeg har ikke nogen ret til at leve. Jeg er araber, ikke kur, der er araber. Jeg er araber til mit sat en lort, der ligger og flyder. En lort, det tåler, som andre uagtsomt træder i. Sat den 30-årige rakker en lort, som andre smører sig ind i. Vækkebank! Sat. På engelsk betyder sat trist. Jeg er ikke trist vækkebank. Jeg siger så sat med de snavsede øjne. Sat som graver i jeres franskbrød med sine beskidte fingre. Sat. Hoster ud i den luft, de har fået lidt af. Du skal ikke være bange. Din lille beskidte araber! Du skal ikke være bange. Sat med de tykke læber, sat med det flade baghoved, sat med de store porer i huden. Du skal ikke være bange. Det er dem, der er bange for dig. De store svin, du bliver kynisk. De beskidte kvinder, den beskidte kvinder indvand, der bliver kynisk. Så vidt er der kommet, den beskidte fyr bliver kynisk. Lille galer kynisk, beskidte fyr. Beskidt indvandrer med beskidt fantasi. Hvide kvindehænder, hva'? Det store shit! Det er mig her. Det Kronrav, det var sammen på universitetet. Nej, ikke hvad er det ærgerligt, altså mine øjne, de er lukket. Jeg har altid været generet, når jeg bliver fotograferet. Filosofi og tysk, siden jeg hørte dette ord første gang. Leica. Dette vidunderlige ord. Man gør sig ikke en anelse om, hvor meget ord kan forandre verden. Leica. Det ord, det åbnede verden for mig. Basra, Sundun, Teheran, Ankara, Warszawa, Stockholm. Og nu her. Ordet gemmer kraft. Jeg drømmer stadigvæk om det ord. Leica. Højt, siger Naby. Det er godt ord. Det er helt sikkert. Jeg tog ikke fejl. Nå, der er hun. Der er hun, ja. Hun er kun 20 år på det her billede. Men nu er hun altså lidt ældre. I Basra. Der er der en gammel brønd. De rejsendes brønd. Oversat efter betydningen. Før man går, så kaster man sennepskorn ned i brønden, eller 2 sennepskorn. Legenden siger, at sennepskornet spirer.
Legenden siger, at sennepskornet spirer, selvom man aldrig får frugten at se. Legenden taler om en underjordisk mark. En blomstrende underjordisk mark. Man skal tro på, at sennepskornet spirer. Hvis man ikke tror på sennepskornet, så vender man aldrig mere tilbage fra ørkenen. Fra ørkenen. Natten på taget. Som barn kunne jeg stadig række helt ind i stjernerne med min stinkende lille krab. Helt ind i stjernerne. Og når vinden kom, raslede og klaprede palmeblade. Og backgammon. Og teen. Sikke en tørstbjerg. Te igen og igen. Te.